Altså ikke 20 stacks, men 20 stykker. 20 stykker. Det er jo en meget værre sag, så. Man kan tage sig et år sammenligning. Ja. Yeah. Det var det, jeg skulle bruge til jer, men jeg hedder Victor, jeg kræver alt. Hvor meget koster, hvor meget MC koster træning? Det ved jeg ikke. Hvor fanden skulle jeg vide det fra egentlig? Hva? Jeg ved alt, hva? Bare fordi jeg har spillet det her 4 gange så meget som jeg. Mindst. Ja. Jeg synes sådan en sjov... vi nogle gange sætter sådan noget smosh pit til at lave sådan noget... måtte lave sådan noget top 10 funniest Yahoo answers eller sådan noget. Ja. Og så var der en, hvor der, der skrev sådan... Where can I learn the Dovahkiin language from Skyrim? Så var der en, der skrev... The opposite direction of vagina. Den var god. Det var ikke mig. Det er sådan en følelse for noget. Er der en anden mening, jeg kan grave i? Næ. Du bare går over den der. Den er fucking god. Hva? Den er pissegod. Hvorhenne? Den der vi gik lige før. Ja, der er sgu meget minekraft i den, tror jeg. Mhm. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Andreas' hus er så bare fortsat over på den anden side. Så finder du den bag nogle træer. På en eller anden måde har jeg bare lyst til at gå direkte til solpanelet, men på en måde har jeg sgu heller ikke lyst til det. Det tager så lang tid. Jeg har lyst til at starte med, så kan man, når du bare starter med ovn. Kulkraft. Ja. Jeg tror, jeg vil starte med vand. Nå, ligesom du gjorde før. Ja. Men det bliver da også pisseligt af vandet. Nej, jeg tror ikke, jeg vil lave vand. Ja, fordi det tog så meget. Og det skal ind. Det tog for meget plads, og det var så useless. Jo, det gav en masse strøm, men du skulle have sådan 47.000 af dem. Ja, men det er sjovt at have. Mhm. Derfor det nogle gange tager også på sjovt sådan en kæmpe værdiløs klods. Det har jeg også. Jeg tror, jeg laver noget nyt vindmøller. Hvor er det? Minen, den er henne? Der på bakken. Bag nogle træer, det er ret godt gennem. Okay, så siger du til det. Der er mange træer. Så vil jeg ikke lave vindmøller. Det kan du godt tage. Det føles med mig. Sige, du skal bare sætte dem langt op, fordi der så genererer det ingen strøm. Jeg bor også oppe i tårnet. Meget længere op. Jeg har fundet en spawner, der næsten lige siden af vores hus. Hold den. Hvad er det? Hvad er det? Zombie, desværre. Det skulle det godt. Bedre ned ad kop. Meget bedre ned ad kop. Hvad er det? Ja, fordi æderkop dem. Det er umuligt at håndtere. Ja, fordi de kan kravle op af ting. Jeg har tre hestesedler i alt. Du er fed. Og jeg er smuk. Du er kun ved at blive grise, men du kan ikke styre dem. Jeg kan godt styre en grise i sengen. Du råber til, at styre dig eller hvad med liv. Er den herinde? Så er der en masse mos. Vi kan det godt være, at jeg kommer til at lede dig i en bekendte retning. Jeg er ikke helt sikker på, hvor den er. Jeg ved heller ikke, hvor den er. Jeg siger til, at jeg leder sådan lige nu. Victor, jeg har fundet stikket til mig. Ja. Du vil jo gerne have en, vil du gerne have en trøje, hvor du bare står League of Legends på. Ja. Fordi så kan du bruge den der hjemmeside der. Det er der, den der, som jeg brugte til at lave den der Gamecom-trøje. Det er det sådan... Man skal bare finde et billede. Altså jeg tog jo bare et billede på Google, et PNG-billede. Ja. Med en gennemsigtig baggrund, og så bare putte det ind i den der... Det har sådan en app, kan man godt sige, inde på hjemmesiden. Ja. Og så kunne man bare... Og så lavede man bare t-shirten, så bestiller man den, så får man den. Og det koster 200 kroner cirka inklusiv fragt, eller 193 eller sådan. Ja. Så det, kommer, det koster mere og mere at få, jo flere billeder man har. Eller ikke jo flere farver? Nej, altså det er virkelig åndssvagt. Altså, hvis du bare tager måske to små billeder, der sådan har 1x1 cm, det vil være dyrere, end hvis du tager et stort billede, der fylder hele t-shirten. Jeg tror ikke, at det er sådan noget med farverne.
Nej, nej, det er det ikke. Det er bare, hvor mange ting man har. Altså, sådan, den der GameCom tror jeg har, det var bare et billede, to. Det kostede bare billeder. Det er sgu, det er en fair pris, synes jeg. Vision har bare et billede af alle champs, det koster sådan 40.000. Og det, som det bedste ved det hele er, det er bare ingen trold. Ja, måske hvor der står, hvor der står Twisted Fate. Og så et billede af. Det er dyrt. Eller hvor der står sådan, I have packed Twisted Fate. Ja. Så det, du skal bare sige det til mig, fordi jeg har jo Photoshop, så kan jeg jo, lave det inde i Photoshop, så det bare bliver talt som et billede. Ja. Du kan bare smide systemet på den måde. Ja, det er rigtigt. Fuck the scene. Fuck the police. Ah. Jeg tror, det er bare sådan en hjemmeside, jeg bliver afhængig af at bruge, når jeg bliver voksen. Jeg har virkelig på fornemmelsen, når jeg bliver voksen, så kommer jeg bare til at gå i sådan nogle t-shirts der hele tiden. Jeg synes, når du bliver voksen, så bliver du fattig, hvis du bliver nødt til at købe nogle t-shirts. Fuldstændig, altså. Jeg tænker ikke student, jeg tænker voksen. Jeg tænker, når jeg har fået et fast arbejde. Hvis du får et fast arbejde. Jeg tror, jeg bliver en fattig slave. Nej, men... Er det egentlig begyndt at gå frem med dansk arbejdsunion? Eller begyndt at gå ned igen? Over i hvert fald, så jeg ved ikke, hvordan det går for arbejdet over, men jeg hørte i radioen forleden dag, at det går det bedste år siden finanskrisen for bankerne i hvert fald. Yeah! Det er et skridt frem i en dårlig retning. Må det er ikke så sygdom til alle. Hvem vil hate? Bare sådan fire kineser og rækker hånden op. Hitler den anden år til verden. Mm-hmm. Det er fordi, de vandt fodbold, så tror de, de kan tage i verden igen. Det er derfor, hver gang de vinder en stor sportsløg, så går det amok. Nej, jamen, da Hitler han hostede, hvad hedder det, de olympiske lege, så vandt de jo. Det var det ikke. Nej, Hitler han blev mega sur, fordi at der var en sort mand. Og han gad ikke give hånd til ham. Ja, han ikke den. Ja, ja. Havde jeg været ham, der er sort, så havde jeg bare skidt Hitler ind på den numsen. Og så tror jeg så, at du bliver kastreret. Jamen det var også, mens der var en verdenskrig, der var jo heller ikke VM i fodbold, det var også klart. Det var så sjovt, ellers bare sådan en masse tysker, der bare var med. Ja, det var bare tyskerne. Jeg har egentlig virkelig meget ondt, fordi sådan en 9-gag i går. Ja. Hvis der er en tysk post, så er det nærmest muligt, at en verdenskrig bliver nemt. Det var synd for dem, de har jo ikke haft noget med det at gøre, eller den nuværende generation. Nej. De hader sikkert alle sammen med Hitler. Nej, ja. Måske ikke alle sammen. Jeg tror, de hader alle med Hitler. Der er nogen, som der er stadigvæk er nye nazister. Ja. Jeg tror, de alle sammen hader ham, fordi han det, der gør Tyskland... Det er et dårligt sted, kan man godt sige. Eller ikke et dårligt sted, men... meget hadet sted. Ja. Det er i hvert fald et hurtigt argument for at have Tyskland. Jeg tror altså ikke, Israel bliver gode venner med Tyskland på noget tidspunkt. Nej. Det kan jeg forstå. Det kan jeg forstå. Hvad er der galt med det? Altså Israel, det er jo der. Nå, jeg æder, ja, okay. Og det er bare... Så, der er jo den der Israel-Palæstine-konflikt der. Ja. Den er bare blevet endnu værre. Der var sådan, der ligger bare flere døde i gaderne nu. Min far holder med kraft om Israel. Hvis jeg slap ham. Og fordi han har en palæstinensisk ven, og han er bare det største røvhul. Du dræber din kone. Er Lapis Lazuli, er det godt? Han tror min mor flere gange. Det er jo jøder mod muslimer. Mhm. Jeg ved ikke, altså jeg vil ikke følge i side, fordi det er jo omsøgt. Det vil jeg. Hvad vil jeg nu? Palæstina, selvfølgelig. Hvad vil jeg do? Pikachu! Min fars modargument sagde, at de kan bare aldrig være måske missiler mod Israel. Og så sagde jeg så, hvad vil du gøre, hvis der lige pludselig kommer til Tyskland, kommer to halvdelen i Danmark, vil så bare sprede ballerne, og så lægge derned? Altså, ja, jeg forstår egentlig stadigvæk ikke, hvorfor de overhovedet sådan bruster hinanden ihjel. Det er fordi Israel tog den store del af Palæstina. Israel, de er jo sådan... Altså det er jo en religiøs krig der, det er jo sådan Israel, de tror jo, de har fået det af Gud, og de tror bare, de bare kan komme og tage hele Palæstina. Men Palæstina, de tror jo så, at det er jo deres land, og så vil de så gå i døden for Mohammed og
Jalla, og der er 47 jomfruer. Så det var sådan, det var fuldstændig bare religiøs krig, som var... Okay, ikke? Man kender jeg tror, det er første gang, jeg har holdt med et muslimsk land. Okay, man kan ikke være noget som helst. Det er bare... Så hvis det er det, de tror på, så kan man jo ikke ændre det på dem. Fordi det er sådan, det er de jo bare ikke noget. Så kan vi bare sige jalla. Begge parter. Men jeg tror, at sidste ende, så bliver det Israel, der vinder. Ja, Israel vinder. De har jo alle de penge. Med mindre Palæstina får hjælp fra en, som en fra USA, der får dem til at stoppe det, men de får aldrig det land tilbage, de har taget. Ja, altså, jeg tror ikke, USA vil hjælpe, fordi de vil jo heller ikke, hvad de siger. Nej, men jeg mente ikke bare USA, men jeg mener, en stormagt kommer ind og stopper det. Altså Rusland går ind i midten, fy! Ja, jeg tror, at folk syge, har jeg hørt om det der, hvad hedder det, en passagerfly, der bliver skudt ned af sådan en russer. Og de tror måske, det var russer, men det har også det, vist... Det er bare russer, det er blevet... Det er sådan nogle, ja. Hvad hedder det... Jamen det... Radioen, det er sådan nogle... Det, ja, det er sådan... Du ved, russer, de har fået den der lille del af Ukraine. Ja, Krim. Så der er nogle russer, der er syge hovedet, de mener, at de skal have mere i Ukraine. Ja. Mm-hmm. De har et eller andet specielt navn, de personer, og så... De har så bare... De har så skudt det der ukrainske fly. Det er jo ikke russerne, det er den der pro-russer. Ja, det er jo folk, der får Ukraine. Prosagtigt noget. Det missil blev skudt afsted, har der blevet fundet beviser på, at det blev skudt fra det område, hvor de kontrollerer. Og vi ved, at de har de missiler, som blev skudt afsted. Så nu ved jeg, det kunne i hvert fald godt tyde til, at folk bliver sure på os. Og det er sådan, det gik ikke ud over Ukraine, og det var flest holdhænder, der var i den der flyver, så det var bare sådan nytteløst angreb nærmest. Ja, FCK lige skulle spille en hjemmeskabskamp 30 km fra det der styrt. Det kan bare se den baggrund nye. Ja. Og så lander flyveren bare midt i banen midt i kampen. Og så bare, nej, det var så griner bare sådan, her har vi Messi, Ronaldo og alle de bedste spillere i hele verden, der er inde på én fodboldbane på én gang. Ej, hvor er det vildt. Og så kommer bare flyveren dræber alle. Ja. Det var mærkeligt. Det kunne være ret sjovt. Bare sådan en fodboldverden, det er en nybegynder på skihut og styre. Jeg tror, at men du vil have en dårlig smag i munden, hvis du vil grine og sådan noget der. Ja. Yeah. Hvis det skete på live action kamera. Altså, når man tænker over, så er det sjovt, men hvis man ser, så er det ikke sjovt, selvfølgelig jo. Præcis. Ja. Ved, når man tænker, fuck, det vil være åndssvært sjovt. Men hvis, jeg tror, hvis man så det, så tror jeg, man vil bare tænke. Jeg tror, man skulle tænke det, og så kravne og... Skåret Messi lige der, eller hvad? Der var sådan fans, der havde forvirret jublet. Ja, yeah, Messi skåret! Wow, sikkert et mål, eller bare sådan et lille stadion brænder. Bedste det... mål, det er verdens. Så fandt jeg den diamant der. Shit, jeg har ikke fundet en skid. Jeg har 41 diamanter. What? Hvordan det? Den der maskine der. Så kan jeg jo lave ting om til diamanter. Det er det, jeg brugte det i Redstone til. Og i Redstone, det har så meget i det der værdi. Ja, det har ret meget værdi. Det er 64 per stykke, så vidt jeg husker. Men lapis, det er sådan 810 eller sådan en pæs. Det er helt vildt. Hvad det, du vil sige til mig, Mina? Jeg har meget lapis. Ved du hvad, jeg føler mig rigtig venlig. Jeg giver en diamond til jer begge to. Tak. Må også få din Steam bytte på? Næ. Er der nogen, der vil... Andreas, vil du tp mig? Nå, Andreas, nu får du ingenting. Jeg går til kan du så tape mig til Messias? Ja. Jeg er i gang med det. CP Mr. Nordborg. Nå, velkommen til nu. Danke. Hvad var det nu, jeg skulle lave? Det ved jeg ikke. Hvor skal du lave fra? En Maze Raider. Yep. Og har jo det. Gæv. Har fået en ny accent, bare slut til et andet land. Sødt. Ja. Lige pæst, når han sluger, så dør han. Har du noget rubber, Mathias? Nej, jeg har intet. Jeg har lige været nede på. Kan vi ikke lave en hel masse rubber ved hjælp af den der maskine? Jo, det kan vi jo, for fuck's sake, mand. Jeg laver lige en masse. Jeg skal nok betale. Jeg har en rubber, hvis du skal bruge den. Nej, jeg har en. Godt, tag noget.
Wow. Wow. Men du får også den. Jeg skulle alt det her, det er dit. Alt hele. Det er dit. Alt det der. Alt der, det er dit. Okay, jamen det var. Jeg har ikke talt. Og til det hele. Nå, du har ikke plads til det, eller hvad? Det er over i gisen. Alt det er med lort. Yep. Jeg har givet sådan en slange tunge. Jeg ved det. Åh, Victor. Nej, jo, Victor. Når du smadrer din masonry, det må du ikke smadre med en pickaxe. Der skal du bruge en wrench til dig. Ellers så får du bare machineblokken, så skal du bygge den igen. Åh. Og hvordan laver man en wrench? Søg på det, jeg kan ikke huske det. Jo, du skal bruge bronze. En blanding, du skal have bronze, dust, bronze til den. Ja, til den. For helvede, jeg nødder på en racer, en samtale. Mm. Ja. Er du ikke med på, at vi laver sådan en hadegruppe mod Andreas? Jo. Og vi sparker ham? Jo. Synes du, det er sjovt? Jo. Kan du sige andet? Jo. Tæt nok på. Tag som lidt bror. Tæt. Og nu skal jeg begynde at lave solpaneler. Jeg har faktisk indhentet og overhældet dig, tror jeg. Mig? Mhm. Hey, det har du lavet i lang tid. Ja. Jeg tror, vi har det samme maskine, jeg har bare lavet den der anden ting. Glem hvad den hedder. Nå. Ellers har jeg været bagud. Jeg har været bagud i EC2. Det er det der maskinepis der. Jeg fik nogle sådan nørd, jeg kan huske alle recipes lige i hovedet lige nu. Ja. Lidt til førende, sæt dig der, der. Så skal jeg bruge noget. Saftige træ. Har du noget flint? Nej, det har jeg ikke. Oh. Nede i grotten, som du ikke kan finde, der er der masser af det. Det lyder dejligt. Har du en meme derovre bagved eller sådan noget? Når du har brugt den? Jeg begynder at bruge næsten af den diamonds nu, fordi jeg skal i gang med at bygge noget saftige safter. Nogle saftige safter? Mhm. Det lyder godt. Det er for at lave solpanel, så skal du bruge kuldust. Og for at lave kuldust, så skal du fucking bruge... Så skal du macerate kul. Det tager så lang tid. Så lang tid. Shoggy shoggy 5 dollar. Shoggy shoggy 5 dollar. Shoggy shoggy 5 dollar. Maskinblokken. Åh, nej. Det er bare noget jern, men ret som du. Skal du vil lave solpaneler, det tager 47.000 år gange 5. Men kan du lige lave en hel masse kulsmart, fordi jeg har ingenting? Det er ret dyrt. Er det? Ja, kul, det er kul. For engelsk, der er kul, så godt, så der er en diamond. Meget kul skal du bruge. Bare 10 stykker. Så kan vi lave noget af det her. Prøv lige at se. Værsgo. Danke. Look down. Kvinder. Du kan aldrig gøre en efter sig. Never, ever, ever. De er så uhumske.
Ham der Andreas, der er han bare ulækker. Jeg hader virkelig Andreas. Ja, Andreas er sådan en dårlig taber. Ej, det samme. Andreas.